I gamle dage var der ikke så meget trafik som i dag. Det skyldes, at befolkningen var mere spredt dengang end i dag. Der var heller ikke så mange biler, der kørte rundt på vejene dengang. Der var flere cykler og flere togstationer. I bondestilleren og helt frem til starten af 1800-tallet lavede man stier af hjulspor fra hestevogne. Hjulsporene skulle gøre sådan, at folk, der kom med deres vogne, kunne køre mere lige. Når hjulsporene blev for dybe eller for pløede, kunne man risikere at sidde fast. Men hvis det skete, flyttede man bare stien et andet sted hen og lavede nogle nye spor. Stierne har været der i så lang tid, fordi der ikke var så meget trafik. Bilen var heller ikke opfundet dengang, og hestevognene kunne bedre køre på de blødere veje. Cirka år 1700 år før Kristus byggede man også veje af tynde grene og andre stykker træ. Man brugte meget den metode ved de sumpede moser, hvor det var svært at komme frem. Cirka i år 750 begyndte man i Danmark at lave stenveje. De var lavet af et fundament af træ med nogle sten ovenpå. I 1700 til 1800-tallet begyndte man at lave broer af træ. De blev lavet for at lede trafikken over et vandløb i stedet for udenom. Det gjorde man, for at man kunne komme meget hurtigere rundt i landet. I 1800-tallet blev der også bygget stenbroer. De tjente det samme formål, men de var stærkere end broerne af træ. En vej man også brugte var en chaussévej. Den måde man lavede vejen på var at lave en lille udgravning i jorden, hvor man så lagde sten som fundament, og ovenpå lå der skærver eller grus. I slutningen af 1800-tallet begyndte man at lave asfaltveje. De var dog for dyre, derfor blev de ikke lavet så mange i Danmark. Men cirka fra år 1920 til 1930 blev asfalten billigere og bedre, og efter det var stort set alle veje blevet lavet i asfalt. Fra 1920 til 1945 blev der lavet mange veje med beton, især i nærheden af byerne. Betonvejene havde mange riller, så de bombede meget, når man kørte på dem. Betonvejene var holdbare, men de havde den ulempe, at de var meget glatte, når det regnede. I 1521 begyndte Christian den 3. at bestemme, hvad for nogle veje eller stier, der skulle vedligeholdes. Det var formentlig for, at han selv kunne komme hurtigere frem. I 1584 anlagde Frederik den 2. de første planlagte veje i Danmark. Det vil sige, at der ikke bare var tilfældige veje, der var opstået, fordi der var nogle hestevogne, der havde lavet hjulspor. Der blev lavet veje mellem København og Kronborg, Roskilde og Korsør, Kolding og Jelling. Og disse veje var ikke til stor hjælp for de danskere, der rejste rundt. Vejene var kun for kongen og hæren. I 1761 bestemte kong Frederik den 5., at der skulle være et hovedvejsnet. Det skulle gøres for at gøre muligheden for at handle bedre, og det skulle også være bedre for danskere at rejse. Hovedvejsnettet var dog først færdigt i 1867. I dag kører man næsten kun på asfalterede veje, fordi det er den billigste løsning i forhold til pris og holdbarhed. Men der er også mange andre slags veje, vi kører på i Danmark. Der er stadigvæk en del brostensveje fra i gamle dage, og de fungerer stadigvæk som de skal. Der bliver også bygget flere betonveje i dag, fordi de er så holdbare. Der er ikke særlig mange grusveje tilbage i Danmark, fordi de ikke er optimale at køre på. Når man kører på dem, kan gruset ryge af vejen, og så skal der hele tiden lægges nyt grus på. Vejnettet i dag er noget mere kompliceret end det var i gamle dage. Det er blevet meget nemmere og billigere at lave veje, og derfor er der mange flere veje i dag, end der var i gamle dage. I dag fokuserer man på at lave nogle hovedveje, som skal få trafikken hurtigt rundt til de vigtige byer i landet. I dag er der mere fokus på kollektiv trafik, end der var dengang. I gamle dage var der mange små togstationer, fordi der skulle leveres gods mange forskellige steder. I dag er der fokus på, at pendlere eller andre rejsende kan komme hurtigt rundt i landet. I dag er det mere struktureret i forhold til, hvor vejene bliver placeret. I gamle dage var der mange stier, der blev lavet tilfældigt ved, at folk kørte rundt i mudder. I dag er der også fokus på, hvorfor nogle køretøjer, der dominerer i trafikkens verden. I dag skal bilerne helst være miljøvenlige. I dag er der også fokus på, hvordan vejene placeres i forhold til uheld. De placerer helst ikke så mange små veje hen over hinanden, fordi der er stor chance for, at der kan komme uheld, når der er mange sving. Det er meget vigtigt med et bæredygtigt vejnet i fremtiden. Når der kommer så mange nye folk til storbyerne, er det også vigtigt, at den kollektive trafik bliver nøje planlagt.
Vejnettet i fremtiden skal være bygget sådan, at man kan komme hurtigt frem og tilbage mellem de store byer. I fremtiden skal det være cyklen, der dominerer i storbyerne, mens det stadigvæk er bilen, der dominerer på landevejene. Cyklen bliver en vigtig del af vores fremtid, fordi det er miljøvenligt, og folk bliver sundere af at cykle. Cyklerne fylder heller ikke så meget, så der kan være rigtig mange cykler parkeret på steder, hvor der ikke er så meget plads. I fremtiden bliver vi også nødt til at kombinere forskellige transportformer, f.eks. cykler og kollektiv trafik, eller cykler og biler. For det er vigtigt, at vi i fremtiden bruger det optimale køretøj.